Halløjken, venner. I dag skal vi prøve noget sjovt, som I heller ikke får at vide, hvad indeholder. Men jeg tror, at jeg har lavet gennembrud. Det her. Det er napalm, venner. Det blev lidt for tykt, men det er også nødt til at blive mættet. Så det er vi nødt til at skal ud og prøve, og så sætte ild til. Der er blevet mørkt udenfor, for ellers kan man ikke se det rigtigt. Lad os se, om skidtet det kan brænde, og lad os se, om vi kan få lavet et eller andet setup, så vi kan se, at det klister. Det er jo det, det gør. Det handler om, at de klister, så hvis at de fik det på huden eller på sig, så kunne man ikke bare tørre det af. Så sad det fast og brændte videre. Så lad os se, om vi kan lave et eller andet hurtigt setup og se, om vi kan få det til at dryppe lidt, eller om ikke andet, så bare sætte ild til og så se, hvad der sker. Kom vi lige og gør. Så folkens, nu skal I se her. Det vi lige har gjort her, det er, at jeg prøver på at holde en lommelygt, samtidig med at jeg filmer her i mørke. Og naboen, han står med en ukrudtsbrænder. Fordi, som I jo sikkert ved, så skal napalm, det skal jo helst være lidt varmt, inden man sætter ild til det. For at de får den der virkelig hurtige antænding. Det her, det er pissekoldt, så det vil sige, der går også lige lidt tid med en flamme, før det tænder. Setup'et, det er følgende. Sådan et bålsted her. Og så lige et par pinde op, så vil jeg hælde naphalmen ud på de her pinde, sådan så vi forhåbentlig kan se, at det drypper. Blup, blup. Og så, bare for sjovt skyld, så har jeg lige lagt sådan en gammel computerskærm dernede. Bare fordi, at jeg kan. Så nu prøver vi lige at hælde det her ud. Hvis at det vil ud. Godt nok tykt. Især når det er koldt. Så, nu er der bladet. Det var mig. Nej, det er allerede begyndt at droppe der. Nej, det er ikke godt for mig det her. Så kom nu ud. Kom nu. Prøv at se, hvor stikkigt det er. Kan I forestille jer at få det på huden? Det er altså ikke bare lige at tage. Hva? Nej, nej. Vi skal finde med, vi skal have ud. Og vi kan komme lidt hernede på os. Kan vi ikke det? Kom så, kom så. Prøv at høre her. Se sådan det klister. A few moments later. Men, nu prøver vi at se om ham og Daniel han kan sætte ild til det. Hov. Jeg får nok holde den der lidt. Hey, nu står jeg med sådan en glas her. Se, som det drypper. Der bliver så rimelig meget i dag. Åh, det der, det var ikke godt for mig. Puh, ja.
hvordan det ville klistre, hvis man fik det på huden. Og det bliver ved med at brænde længe. Meget længe. Bare den bitte smule her. Burn, burn, burn. In a ring of fire. In a ring of fire. Radioen, så har du slukket for dig. Det var godt, hun. Det brænder godt, det her, hva'? Jeg tror lige, vi stopper lidt, så kan vi lige vende tilbage til. Det har fået lov til at brænde i 20 minutters tid nu eller sådan noget. Stop burning. Det brænder stadigvæk lidt. Har vi imidlertid åbnet en booster? Ja. Det har vi nemlig. Booster, det kan man så ikke se, der står på den. Det er sundt. Men det var nok okay, det her venner. Jeg tror ikke, vi gider mere for i aften. Vi ses næste gang. Ja, jeg skal sgu ikke tidligere. Nej, jeg skal ikke. Nej, jeg er da ligeglad med. Du fik mig ikke... Nu kan man kun høre det. Kun høre det.